Og YouTube. Ja, det var så lige nu. Andreas, han har klemt over os. Nej. Jo. Har han det? Nej, det har han ikke. Er jeg ikke med i faction, Andreas? Jeg dræber ham nu, kommer han. Andreas, hvorfor har du kigget mig? Jeg fik ham. Du har det heller ikke. Det er fordi, han klemmer over os. Lal, han har nogle dårlige ting. Ja, han har klemt over os, Andreas. Det har han da ikke. Han kan ikke slå mig herovre. Kom heroppe. Okay, Andreas, kan du smadre hende? Ja. Hvad? Ja. Så add mig lige til faction, tak. Det er du med. Nej. Jo, fordi jeg kunne ikke invitere dig, jeg kunne kigge dig. Skråstreg. Så er du ikke promoted eller sådan noget. Hvorfor kan jeg så ikke smadre eller bygge, Andreas? Det er fordi du ikke er promoted. Nej, vi er enemy med ham. Han er her. Jeg dør. Fucking gå til mig! Så skal nok komme for dig. Griner han det her? Ja, fik ham. Det kom. Godt. Som I kan se, det er ham der Kuran et eller andet. Så der er søveren lige nu. Ja, det gør han faktisk. Og det er mig, der er... Ja, ham der Andreas Nielsen der, det... Ham der lige døde. Ham der, Andreas. jeg kigger på nu. Ham der. Andreas, Ja. jeg kan ikke komme ud eller ind. Jeg er ikke addet. Jo, du er. Nej, fat det. Promotioner, så kan jeg... Ej, mand. Kig. Okay, Andreas, hvorfor kan jeg så ikke smadre? Giv mig en grund. Ja, du smadrer lige herovre. Jeg kan ikke smadre, kig. Nå. Så skriv F join. Han er her! Hvordan kunne jeg komme ind? Han skriver i back. Nå ja. Se, jeg kan ikke bygge F-admin. Vi står bare og slår på ham. Gør mig lige til et eller andet, Andreas. Kan du hjælpe mig lige, tak? Han har den der mærkelige gun. Kom nu. Jeg skal dræbe ham for helvede. Hjælp mig, tak. Hvad hedder han? LSSM. Snyd. Han gjorde kun efter mig. Han går også de bedste. Ja. Det kan man godt sige. Ja. Det kan. Nej, ikke det her det nu. Så kan han ikke skrive back. Nether chest. Du smider en nether chest til mig. Sæt den herop. Ja, for at sætte den. Hvordan giver jeg mig selv power? Det kan du ikke. Jo, man kan. Kan man faktisk godt. Hvordan? Ej, det er newbet, Andreas. Det er hvad? Nu begynder at gøre sådan noget. Det er snyd. Det er rent snyd. Det er godt, det er også for det sjovt, jeg bare ved, hvordan man gør. Jeg kan ikke bruge det. Hey, nu Nicky, ham hackeren også inden. Ja. Ja. Hey, Andreas, giv mig lige en sniper. Jeg har ikke Ja, han bruger sniper på os. Kan han ikke. Nej, han kan ikke. Han skal først ned. Ej, giv mig lige et eller andet pistol eller andet. Han er kommet til mig igen, mand. Jeg er GM. Nej. Det fortryder han, det her. Vi er Sebastian. Fuck. Han går bare efter dig, og så plukker jeg ham herfra. Pas på, Andreas. Jeg tager ham den her vej. Jeg har ham. Ja, vi har ham. Godt lavet. Godt lavet, dreng. Den var lige der røg ud i samtalen der. Mike? Hvad? Andreas? Ja. Nå, det var bare Emil, der røg ud i samtalen.
Han burde sgu da snart dø. Fuck, han er nybet. Han drikker ikke andet end Superman. Ja, han dør lige om lidt. Han har ikke flere suppe tilbage. Nej. Og der er han ikke nu. Han har ikke flere suppe tilbage nu. Han tror, han kan nå at komme ned under. Fuck, han har godt gear på. Har han? Du kan ikke skrue back. Nu har jeg tilbragt ham 2 gange. Ja, han kan bare sætte home. Ja, nej, det kan han ikke, når han er enemy med os. Jo, man Skal kan. 30 væk, blocks væk fra ens enemy. Andreas, har du sniper med? Nej. Hey, hvad kan lige få promote? Andreas, jeg kan ikke noget i vores faction. Ja, det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke smadre noget. Nå ja, det er fordi, I skal promotes. I skal promotes. Ja, så gør det. Det er sgu derfor, det er rigtig på. Hallo, hvem fik hans gun? Jeg har den ikke. Ja, men. Promote mig, Andreas. Oh my god. Hey, hans gun ligger derude. Jeg vil sgu da have en gun. Og ja. Andreas, promote os. Jeg har promotet dig. Nej, du har jo ej. Du skal gøre F-admin. Kick ham lige. Du kan ikke sætte den, på grund af, at der er en jernstram. Hey, Ja, må jeg sådan godt der. lige få... Må jeg lige få... Kig, hvem der er ude. Okay, tak. Hold jeg nakker ham. Åbn lige døren, tak. Er du ikke promoted? Ja, jamen, jeg kan ikke åbne døren, det er en jerndør. Åh, for helvede! Vi attacker ham, mand. Vi attacker ham fuldstændig. Jeg har en glitch på ærmet. Wow. Okay, jeg lægger lidt på grund af, at jeg ikke er så god. Okay, hvad sker der? Han hacker fuldstændig. Jeg går ind i vores airphone. Jeg gider ikke nok ham. Godt. Luk døren. LSSM er det. Ej, jeg skal nyt gear på, mand. Nice, Andreas. Wow, SLM! What the fuck? Oh, what the fuck, man? Hvordan kan det der? Nu smadrer jeg i kister. Jeg dør. Er det liv? Det havde jeg ikke. Nej, det havde jeg faktisk ikke. Okay. Kamp. VS1. Hallo, jeg laver VS1. Jeg må ikke lige gå ham op, fordi han synes, det er snyd, når der er 2, der hjælper. Andreas! Gå ned med dig. Hvorfor? Det er da ikke noget, han bestemmer. Au. Jeg hjælper nu. Ja, jeg hjælper. Okay, du tager lige over. Dræb ham. What the? Hvordan er det sket? Det skal jeg så. Oh my god, enemy damage! Hvad? Fucking brug enemy damage. Hey, kom ned! Jeg har en god idé. Eller, I ved godt, han har sat home op, ikke? Mhm. Så gør vi sådan noget. Ha, godt ved. Nej, hvem siger, han er vores enemy? Du nakkede ham. Se YouTube, det var den video for det.